Jeg vil her vise, hvordan man får lavet en fantastisk flot enkel base. Det første step er en primer, men hos Trumbo har vi ikke en almindelig primer. Vi benytter os af multifunktionelle produkter, så du ikke skal have så mange på hylden. Så vi bruger vores Glow Serum for treatment-linjen, og den giver glød og udstråling og energi, og fuldstændig perfekt under Mineral Foundation. Næste step er læberne. Her er LipCure en magisk lille økologisk baby, og den er en fantastisk natkur, men den er også en fantastisk base til lige at putte på læberne, så de er fuldstændig bløde og velplejet. Så er der vores concealer, som er en lille pen med maksimal virkning, og den er helt fantastisk at dutte på mørke render og på næsefløjene, hvis man har nogle små spots rundt omkring. Man putter den bare på, og så møffer man den ud med fingrene, og så er det fuldstændig usynligt. Mineralerne gør den oven i købet sund for huden og heler op. Så er det tid til selve basen. Det handler om at få huden til at fremstå fin og ensartet, og der har vi vores magiske Mineral Foundation, som består af 100% rene mineraler. Det virker som en puderform, og man bruger en stor kabuki brush til at møfte ind i huden. Man kan påføre lige så mange lag, så det skal være, så det bliver en full cover, eller man kan gå hen bare lige og bruge den hen over rødsprængningerne på ansigtet, så det er, at det bliver fint og naturligt, og der kommer ingen overgange, og der kommer i hvert fald ikke kant. Så er der kindben på dåse. Hos Trumbo er det vintage, og det er simpelthen magiske kindben. Den ligger utrolig langt nede på kinderne, midt for ørerne og ned mod munden, og den giver fuldstændig fantastisk skygge og passer til alle hudtyper. Vintage skal påføres midt for øret og ned mod munden. Det er lidt meget lavt, men påført med vores fantastiske glosspencil, som er skråskåret, så giver det helt sig selv. Et lille hurtigt trick, det er faktisk at shape brynene og få rent brynene i formen. Der har vi en brow fix. Den fikserer brynene, så de sidder ikke nogen vinterbryn, og det holder hele dagen, uden at det er synligt. Final step er highlight. Som make-up artist elsker jeg at arbejde med lys og skygge, og vores highlight i Face and Body Shine er små magiske kugler, der kommer ud som fløde og fløjl og simpelthen hjælper både kroppen, men også de øverste punkter af ansigtet til at fremstå fuldstændig fantastisk fløjlsagtigt med en flot glød, uden at det sådan er store discoperler, men det giver bare sådan en rigtig magisk skær. Man kan putte den oven på sin øjenskygge for at få sådan en helt soft look. Man kan putte den på kanten af læberne, og man kan sågar forsegle sin læbestift med det. Ikke meningen, den skal på hele ansigtet, men på de højeste punkter. Highlight det er, at man løfter op i ansigtet og giver glød og energi. Det var simpelthen den enkle måde at få lavet en perfekt base på, og det tager ikke mere end 3 minutter. Man møffer noget Mineral Foundation på, man tager vintage midt for ørerne ned mod munden, highlight på de øverste punkter, shaper brynene og lidt LipCure på læberne. Perfekt base.